Jeg har fået nogle spørgsmål om, hvordan man kan lave helt eller delvis selvrettende opgaver i Moodle. Man kan naturligvis bruge quizværktøjet, men så kræver det, at kursisterne ikke skal skrive større tekstmængder. Det er kun anvendeligt, hvis de skal skrive enkelte ord eller vælge en multiple choice eller noget den stil. Her er så en mulighed for at få kursisterne til at formulere sig lidt mere, og alligevel, at de delvis i hvert fald selv kan rette deres opgave. Ideen er at oprette en sædvanlig opgave i Moodle, som kursisten skal indsende en besvarelse af, altså uploade en besvarelse. Og så når kursisten har uploadet besvarelsen, så bliver nogle ressourcer tilgængelige for kursisten. Altså det kunne for eksempel være en modelbesvarelse, altså en vejledende besvarelse, eksempelbesvarelse. Det kunne også være en video måske, der forklarede lidt. Det er det, jeg har her. Så det vil jeg lige vise, hvordan det fungerer. Lige nu er jeg logget ind som en testkursist, der ikke har besvaret opgaven. Og derfor så kan jeg ikke komme ind på de materialer, som først skal blive tilgængelige, når opgaven er afleveret. Jeg vil lige vise, hvordan det kan se ud, hvis man laver links til det her, i stedet for at være inde i en sektion, som jeg er i øjeblikket. Så kan jeg lige prøve at gå hen et sted, hvor jeg har ligesom bare lavet nogle referencer til det samme. Ikke? Så her er et link til opgaven. Så der kan man så lave opgaven og besvare den. Og så lige gå tilbage igen. Så når den så er afleveret, så kan man sammenligne sin besvarelse med en vejledende besvarelse, som jeg nu får at vide, at den kan jeg ikke komme ind på, fordi at opgaven ikke er afleveret. Og det samme med en link til en videogennemgang, den kan jeg heller ikke komme ind på, fordi at jeg ikke har afleveret opgaven endnu. Nu kan jeg lige prøve at logge ind som en kursist, der har afleveret opgaven. Så nu er jeg logget ind som en kursist, der har afleveret opgaven. Og nu kan jeg så få lov til at følge det her link. Der kommer noget besvarelse herop, som jeg ikke kunne få frem før. Og jeg kan også få adgang til videoen. Den ligger her i sådan et URL-værktøj, så nu kan jeg bare klikke her, så går videoen i gang. Ja, jeg vil lige vise, hvordan det ser ud for den her kursist, som har lavet opgaven. Der kan man se, at her er opgaven, og så er modelbesvarelsen og URL'en blev en aktiv, så jeg kan gå ind på den. Så det vil jeg lige vise, hvordan man kan lave det her. Ja, så er jeg lige skiftet til min lærerrolle igen, og jeg går ind i en sektion for at oprette opgaver. Sådan. Så starter jeg med at oprette en opgave. Sådan. Så tilføjer jeg lige en fil. Det kunne for eksempel være et Word-dokument, hvor spørgsmålene står, så de bare skal udfyldes, altså. Så det er en slags skemaopgave, kan man sige. Så kursisten kan altså åbne Word-dokumentet her, og så bare udfylde spørgsmålene. Så må man udfylde det her, som man nu synes bedst. Så det, der er vigtigt her, det er det, der hedder aktivitetsudførelse. Fordi
nu skal vi have udfyldt sådan, at aktiviteten er fuldført, når betingelserne er opfyldt. Og hvad er det for en betingelse? Ja, der må man jo så selv vælge. Det kunne jo være, at man ville lave den delvis selvrettende, den her opgave, sådan at, så sætter jeg kryds her, så skal den studerende have modtaget en bedømmelse, før aktiviteten registreres. Det vil sige, at læreren skal have været ind over og måske skrevet en lille smule, men kan spare på sine kommentarer ved at henvise til den vejledende besvarelse. Man kan også bare sige, at kursisten skal have afleveret denne aktivitet. Det er så det, jeg vælger nu. Fordi så skal han ikke vente på, at jeg retter. Så har han direkte adgang til den vejledende besvarelse og til måske også til noget videomateriale. Så sætter man hak, sådan at aktiviteten er fuldført, når den studerende skal have afleveret den her aktivitet. Gem. Sådan. Så har jeg oprettet selve opgaven. Det næste, jeg skal oprette, det er så, nu skal jeg lægge de ressourcer ind, som først skal være tilgængelige, når den her opgave er afsluttet, det vil sige, når den er afleveret. Og der kan man jo vælge mange forskellige ting. Jeg vil lige vise, hvordan man kan gøre det med fil, for eksempel, hvis det bare er en enkelt fil, der skal blive tilgængelig. Så ja, der kan man jo skrive lidt mere instruktion her. Og så henter jeg en fil ind. Sådan. Og her er det så meget vigtigt, at man går ind i det, der hedder begræns tilgængeligheden. Fordi nu skal vi indstille, at den her ressource er kun tilgængelig, når der er en aktivitet, der er færdig. Og hvad er det for en aktivitet, der skal være færdig? Det skal være den, jeg kaldte selvrettende opgave. Og der skal jeg lige vælge. Ja, den skal være markeret som færdig. Ja, det var det, der skete nede i aktivitetsfuldførelsen i opgaven. Så den er god nok, og så gem og returner. Og så kan jeg faktisk allerede her se, at den her, den er ikke umiddelbart tilgængelig, fordi den er ligesom, den er dimmet ud. Den står faktisk også her. Ikke tilgængelig med mindre selvrettende opgave, det er jo den her oppe, er markeret complete, altså færdig. Og jeg kunne jo så tilføje noget mere. Jeg havde også en URL, altså en internetadresse. Men man kan jo have alt muligt andet, der skal blive tilgængeligt i det øjeblik, opgaven er afleveret. Men nu vælger jeg altså lige URL. Så skal jeg bare have fat i adressen på en video. Jeg tror lige, jeg har den her. Den. Så, nå, jeg skal lige skrive navnet også. Sådan. Og her skal jeg så skrive adressen til videoen. Det kunne jo også være et URL, altså det kunne også være adressen på en anden netressource, en et hjemmeside eller et eller andet andet. Sådan. Og her er det jo så også vigtigt, at jeg går ind i begræns tilgængeligheden, hvis jeg ønsker, at den først skal være tilgængelig, når opgaven er afleveret. Så går ind og vælger igen, hvad er det for en aktivitet, der skal være færdig. Det skal være den, der hedder selvrettende opgave, og den skal være markeret som færdig. Ja, sådan.
Så er de færdige her. Og nu kan jeg jo så prøve at logge på som kursist og se, at jeg ikke kan komme ind i det her materiale. Det har jeg jo sådan set vist. Det behøver jeg vist ikke at vise. Det jeg kunne vise, det var, hvordan jeg kunne lave links til det her. Hvis nu man ikke, hvis man nu opbygger sit rum sådan, at kursisterne ikke skal ind her i en sektion og finde deres materiale, men at de skal finde det ved hjælp af links, så kan jeg jo lige vise, hvordan man gør det. Så allerførst så skal jeg lige have et link til den her opgave. Den tager jeg heroppe, kopierer den her netadresse. Hvor skal det sådan her? Kopier. Så går jeg hen der, hvor jeg vil have det stående. Nej, nu siger vi bare, at jeg skriver det her på forsiden. Så går lige ind her. Det var der, jeg allerede havde skrevet noget. Sådan. Så nu vil jeg sætte et link til opgaven her. Så jeg markerer. Og sætter ind her. Med indsæt. Og nu er det jo et link til Moodle. Så jeg lader den bare åbne i den aktuelle vindueramme. Det er et internt link. Indsæt. Så skal jeg lige have et link til den vejledende besvarelse. Og der må jeg lige gå tilbage. Der må det. Og så må jeg lige gå ind i. Nej, hvor var det nu? Sådan der. Ja. Jeg højreklikker her på titlen, og så kan jeg få lov til at kopiere linkadressen. Sådan der. Så går jeg lige tilbage til forsiden, hvor jeg var i gang med at skrive noget. Og det var her, jeg gerne ville have indsat linket til den vejledende besvarelse. Så, og det var jo også et link ind i Moodle, så den skal også bare åbne i den aktuelle vinduesramme. Og så er der også en video, jeg lige skal have et link til, men jeg skal ikke have til selve videoen, jeg skal have til urlen. Så jeg går lige tilbage, hvor jeg havde den her. Og så gør jeg på samme måde. Kopierer linkadressen, altså højreklikker på titlen. Kopierer linkadressen. Går tilbage til forsiden og putter linket ind. Sådan. Ja, så skulle den være der. Så kan jeg lige prøve som lærer at gå ind. Der er i hvert fald et link til opgaven. Og link til den vejledende besvarelse. Ja, nu er jeg jo læreren, så kan jeg godt se den. Og et link til videoen. Der kommer jeg ind her i urlen, og så skal jeg lige klikke på den der for at åbne videoen. Jeg kan jo lige vise, at hvis jeg går ind som kursist, så kan jeg ikke få lov til at se de der ressourcer, før jeg har afleveret en opgave. Ja, så er jeg logget ind som en kursist, og jeg går lige ind i opgaven her. Den kan jeg komme ind i på den her måde. Så
Jeg går tilbage, så kan jeg lige vise, at jeg har ikke besvaret opgaven endnu, så derfor så kan jeg ikke få lov til at se den her aktivitet. Og det samme for videoen her, den kan jeg heller ikke få lov til at komme ind i. Så lad os sige, at jeg besvarer opgaven her. Så jeg går ind i opgaven og besvarer den. Så lægger jeg min besvarelse ind der. Jeg finder lige en fil, et eller andet. Jeg tager bare et eller andet her. Sådan der. Så har jeg besvaret den gennem ændringer. Og nu er den så besvaret. Jeg har lagt min besvarelse ind der. Så kan jeg gå tilbage til forsiden. Og nu kan jeg jo så prøve at se på den vejledende besvarelse. Den har jeg så pludselig adgang til, fordi jeg har afleveret opgaven. Og det samme med videolinket. Det kan jeg så også komme ind i og se lidt forklaring til det. Så det er altså, hvordan man kan gøre det. Så for lige at repetere, så har vi set på, hvordan man kan oprette en opgave. Nu er jeg stadigvæk inde som kursist. Lave en opgave, som skal afleveres og ikke nødvendigvis rettes så meget af læreren. Måske slet ikke, eller måske bare lidt minimalt. Og når opgaven så er afleveret, så bliver der adgang til nogle ressourcer her. Og den måde, det blev lavet på, det var, at man i opgaven altså skal gå ind i aktivitetsudførelse og indstille, at aktiviteten er udført, når kursisten har afleveret opgaven, eller eventuelt, når læreren har godkendt opgaven. Og inde i de andre ressourcer her, altså for eksempel en vejledende besvarelse eller en video eller et eller andet, der skal man så gå ind og begrænse tilgængeligheden, sådan at den kun er tilgængelig, når opgaven her er komplet, altså er afsluttet. Ja, det var det.